Kasper Søndergaard, hvordan føles det her lige nu? Jeg håber, det var et lille vendepunkt for os, fordi jeg synes ikke, vi har spillet godt den her sæson. Vi har haft vores forsvar har været fint, synes jeg. Jeg synes, vores målmænd har været rigtig gode. De fleste kampe har vores målmænd faktisk vundet i duellen mod de andre hold. Så derfor så skylder vi noget godt andet at spille, og det synes jeg, der kom i dag. Jeg er nødt til at spørge til dig selv. Jeg ved godt, du ikke er meget for at tale om det. 8 mål, der må også være noget forløsning i det for dig. Selvfølgelig er det det. Det er rigtig dejligt at spille en god kamp. Det er det jo altid. Og jeg er glad for, at det gik godt, og jeg er endnu gladere for, at vi vandt. Tillykke. Tak.